Det er en stor plads med alle faciliteter, men den er delt op i sådan nogle små områder, så man føler egentlig, at man ligger på en lille plads, selvom det er en stor plads. Der er gode faciliteter til børnene. Det sætter vi stor pris på. Og så er der rene toiletter. Det er meget vigtigt. Vi er 5 hold, som har camperet sammen i pinsen i 30 år. Og så vælger vi et nyt sted hvert år. Og så skulle vi gerne have et sted, hvor vi kan cykle, og hvor vi kan gå, og det må helst ikke være for langt fra byen. Og så er det her jo perfekt. Hus Højestrand Camping er en campingplads, hvor vi går meget op i, at gæsterne skal være velkomne. Om de er med børn, eller det er folk, der bare vil slappe af og nyde livet, så skal der være plads til dem alle. Derfor har vi lavet det her med der pladser, der passer, hvor vi har plads til børn, plads med udsigt og plads til fred og ro. Det, der jo er det interessante ved pladsen hernede, det er jo, at den ligger tæt ved byen. Men når man er på pladsen, kunne man jo lige så godt være langt ude på landet. Og så er det tæt på vores private bolig, så vi kan køre hernede tit. Pladsens beliggenhed betyder meget for vores gæster. Vi ligger tæt på Horsens. Vi er kun 4 km fra byen af, men her er alligevel fred og ro. Så du er tæt på en stor by, og du har alligevel naturen ganske tæt på. Frisk luft, højt til loftet, og vi kan gå en tur langs med vandet. Det er jo altid skønt. Og masser af dejlige, glade mennesker. Børn, der brænder i vandet. Horsens Fjord er jo en fjord, hvor der sker en masse på. Der er sejlbåde, der er havkajak, vi har surfer, og der kommer også meget trafiksejlads. Så der sker altid noget på fjorden. Man kan altid få tiden til at gå bare ved at ligge og kigge og nyde fjorden. Eller tage en svømmetur nede på Horsens eneste strand, på Hus Højestrand, hvor vi ovenkøbet har blåt flag nu her for 20 år i træk. Hus Høje, den er rigtig lækker. Der er en dejlig strand, der bliver holdt, som er fin ren, og der er altid en god atmosfære på pladsen. Stemningen på pladsen er præget af, at vi er en plads, hvor vi har de her små grupper sammen. Det vil sige, at vi har delt pladsen op, således at der ikke er nogen, der generer hinanden. Vi har ikke masser af børn i fred- og roområdet, så dem, der ligger i fred og ro, jamen de får den fred og ro, de har bedt om. Dem, der ligger i udsigtsområdet, de får udsigtsområdet, men der er selvfølgelig også børnefamilier. Og dem, der ligger i børn, jamen de kan holde øje med deres børn, og børnene, de kan få lov at hygge sig og more sig og larme det, som børn jo gør, når de morer sig. Oppe i skoven, lidt længere væk fra legepladsen, jamen der har vi plads til fred og ro, hvor folk, der bare vil ligge og hygge sig og være fred for børn, men der kan de få lov at være. Vi har mange udenlandske autocampere, vi lægger meget med transitområdet, både til Norge og fra Norge. Derfor så har vi mange daglige ind- og udtjekninger af autocampere, og derfor har vi måttet lave et helt specielt område, hvor de også kan få plads med udsigt, eller hvis de bare vil have en transitplads ind og ud, jamen så har vi også det lige inden for bommen og tæt på servicefaciliteterne. Vi camperede hernede en gang, fordi vores børn var til stævne. Der boede vi så helt oppe i træerne. Pladsen er blevet bygget ud, så vi har renoveret et stort område, og reelt har fået 20 nye pladser, som alle sammen har udsigt ud over fjorden. Og så synes vi jo, at området også var rigtig lækkert. Så derfor tog vi herned igen. Og der var det her altså kun en græsplæne, det her nede, hvor at der stod nogle træer og nogle buske i klumper sådan rundt omkring. Og så der kunne man så holde, hvor det passede ind. Det var før strøm og den slags. Så der er blevet lavet rigtig meget nu, ikke også? Og nu er vi jo rettet lidt mere ind, end det var det engang. Jo. Derudover så har vi lavet en helt ny legeplads. Og det sidste, vi har lavet, jamen det er, at vi har lavet en helt ny servicebygning, således at vi i dag reelt har servicefaciliteter til 325 campingvogne. Som noget nyt her i Horsens, så kan man gå ind, og så kan man få låne en cykel ganske gratis. 4 kilometer, så holder man direkte ind på Danmarks bredeste gågade. Eneste betingelse er, at man kommer tilbage og afleverer cyklen, inden vi lukker kl. 22 om aftenen. Til Lilles fødselsdag, der siger vi, at vi bliver så mange, kan vi låne fælleshuset? Det kan vi, og det giver vi ikke noget for. Det er med i vores helårsplan.
festplads. Så holder vi fest herinde hele dagen og kan have køkkenet og faciliteterne, og vi rydder bare op, når vi går hjem. Og vi har en super dag heroppe. Tillykke! I sommerperioden fanger vi krabber. Vi bager pandekager med gæsterne. Vi holder en sommerfest for fastlæggerne. Vi laver forskellige arrangementer. Og så har vi nogle gæster, der kommer og besøger os. Blandt andet har vi Helle fra Helle Design, der kommer og sælger noget tøj til os og til børnene. Men der sker sådan forskellige aktiviteter. Men det er hele tiden, hvad vi nu bliver inspireret til, at der skal ske. Men faste ting, det er, at vi bager pandekager. Vi laver popcorn til børnene. Vi laver pølseparty. Vi fanger krabber. Vi laver kondi-bingo og sådan forskellige hyggelige aktiviteter. Mindeårsbanen er fra 2010, og den er helt specielt bygget op omkring en middelalderborg-ruin og er en kæmpe succes. Og det er jo hyggeligt at se at spille på en rigtig golfbane i miniformat.